Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag vil jeg rigtig gerne vlogge, bare lige for at lave sådan en dag i mit liv, fordi det kan jeg rigtig godt lide at se, så selvfølgelig vil jeg rigtig gerne lave det til jer. Klokken er 7:24, og jeg har sådan gjort mig klar. Og jeg skal egentlig bare i skole, og så skal jeg efter skole op på Splay og lave noget sammen med Victoria. Så det skal nok blive godt. Så ja, bare følg med den her dag, og så ser vi, hvad der sker. Maja, Anna og jeg, vi var Teletubbies til vores fjollebillede, men nu har vi så endelig fået det solgt. Så jeg tager lige med i dag kostymet, fordi at så kan vi sende det på posthuset. Se min nye cykel. Jeg købte en elcykel, jeg ved ikke, jeg synes selv det. Hvor har jeg lige købt en elcykel? Jo, de er bare sjove at køre på. Har I prøvet det før? Fordi så ved jeg ikke, om jeg mener. Det er til kæden der, ikke? Hvad? Ja, den flotte er til kæden. Den ja, grimme. Det er til store. Den der. Så nej, er det den nye så? Fordi det er fuldstændig det samme, som jeg havde før. Ja, super. Så nu er jeg cykle i skole. Hvad vil du sige? Det er bare grim. Ej, den er ikke så vildt. Hej, blok. Vi er i skole, og vi har fået spiserykket her. Har jeg bare ondt? Lugter jeg? Nej, lugter jeg. Skal jeg også lade mig på det så? Jeg kunne så være Anton. Er det et GoPro-kamera? Nej. Nej, det er kamera. Nå, det var fordi, den havde sådan en lille flip. Ja, det har en GoPro, ikke? Jo, det har. Altså, hvor har du levet? Alfred, vi har endnu en YouTuber. Han hedder Altenstein, tjek ham ud. Det her er min barndomsven, han kan bare ikke huske mig. Hun er blevet presset sig. Ah! Fuck, hvor nice, man. Så vlogger du bare lige. Vælg, jeg skal lige sige noget, jeg har haft lyst til lang tid. Shoutout min Instagram. I lige kan kramme, I bliver ved med at shoutout jer selv. Jeg kender ikke. Fake friends. Fake friends. Fake friends. Fake friends. Louise filmer på skolen, det må hun ikke. Vi sidder lige og får noget at spise. Lille, hvad får du? Indisk ocean. Det er faktisk ret godt vejr i dag. Skal vi gå udenfor? Og jeg elsker den her udsigt. Vi har på sådan en glasvægge, det er ret nice. Hej vloggen, hvad sker? Der skal jeg ud. Tænk på, at nu vi kan godt lige åbne. Så hallo, åbn nu. Åbn! Nej, jeg gider ikke. Nej! Det koster ikke penge. Jeg gider ikke MobilePay. Jeg har 1 krone på MobilePay. Åbn nu bare. 1 krone. Nej, hvad 1 krone? Så vil du kan pikke, når de åbner glasset døren. Nej, stop da! Vi kan ikke have det mere på MobilePay. Jeg ved da, for helvede, kom ud! Invitation! Hvad var det, der er sket med din salat? Med majsikøst også. Nå, hvorfor blev det majsikøst der? Jeg smager. Du skubbede. Må jeg smage? Tak. Philip, no. Hallo, hallo Luca og Luca Vægt, de lavede sådan en pølsekamp, ikke også? Og så opdagede jeg rengangsdag med det. Ja, jeg føler sig rigtig lækker. I vokser meget. Skulle... Må jeg godt lige få en passe selfie? Så Hallo, det var fandme også på tide. Sille, kom. Au, fuck. Hvorfor? Lad vi ringe til mig, når du er 18. Hvorfor ikke du ud med 7. Okay. klasse? Nå, det gør jeg heller ikke. Jeg du skal ikke nappe min bror. Ring til mig, når du er 18. Det skal jeg nok. Hvad du købt? Daily dose. Og hvad laver vi, fordi at det er hvad? Vær. Det er godt vær. Så nej. Vi nyder det. Minus, har du været hjemme? Hvad? Skal du på lejrskole eller hvad? Jeg tror, det er sjovt, Louise, når vi det filmer. Okay, må jeg godt spørge noget? Hvorfor har du været så ond hele dagen? Jeg er ikke ond. Jo, du har været virkelig sådan ond og irriterende hele dagen. Hvad skal? Villa sommer. Villa sommer. Jeg kom lige herover. Og 1, 2, 3. Maja Andersen. Maja Andersen. Maja Andersen. Du giver mig altid det elevatorblikket. Hvad? Hvad var det for en fancy i gang her? Jeg ved ikke noget om det. Vi ved intet om det. Jeg har læst jer. Hvor finder jeg en MeBook? Du kan svare på, at du er 2 mig i 10 sekunder. Fucking lad være med at slå mig, jo. Kan du ikke godt lade være med det der? Du er så ond. Det er super, det er jo sjovt, det der lys. Det er ikke sjovt. Det er jo en vlog, så er det så kædeligt. Jeg tror, hvorfor skal du? Det er da meget, der skal gøre det. Vidas, hvor langt har du nået? Jamen, jeg kan fortælle dig, at jeg er nået til der, hvor du står lidt efter. Skal jeg spørge dig igen? Så du der til at spørge dig? Lys, det er sammen med vlog. Få med lov. Jeg rank, men jeg rank 9. Stop nu. Er du klar? Stop. Ja.
Nej, vi ville stå der. Det er ikke min skyld, at du er dårlig. Vi ville spille i 10 minutter. Nej, jeg var færdig. Du har ikke engang lavet noget, Vilas. Du har lige stået der, Vilas. Er du okay, Vilas? Det var jer, der gjorde sådan, så jeg kom dårligt fra start af. Ja, det siger vi hver gang. Nej, og jeg ved godt selv, hvordan vi fuck her. Vi lige hallo, gider jeg godt stoppe dig. Jeg gider. Au! Bum. Ja, men det er jo ikke sjovt, for jeg plejer vel. Nej, jeg plejer altid. Nej, vi skal lige vente den op. Ja, okay, og så... Okay, så vi har lige fået fri. Vi skal lige på posthuset. Men vi skal først have Anna til at være her. Ikke nogen for jer. Nej. Hvorfor ikke? Anna skal først komme. Jo, hun skal også med det tredje kostyme. Ej, det bliver sjovt for den der køber de her kostymer. Og se den her vlog. Er det en, der har købt dem alle tre? Ja, det er det. Det var ikke meget. Det var post. Og vi skal også lige have lyden ud af. Nej, lyden. Hvad skal jeg ud? Den, du købte i går. Det er så kaos, det her. Jeg savner at have det der vlogging-kamera. Har du det? Nej, jeg har Sony. Det der Sony, mand. Det er ligesom at rende rundt med en iPad i tasken, altså. Men vi er lige på Splay, og vi sidder lige og får nogle Maltesers og noget Innocent. Og vi skal til at brainstorme om noget, vi kommer til at lave i fremtiden. Noget serie-collab eller noget. Hvor lang tid siden er det sidste, jeg har taget sådan en time eller sådan noget? Vi er rigtig glade. Ja, fordi vi har fundet en virkelig, virkelig, virkelig god idé. Jeg har sådan helt kilderen i. Ja, vi er sådan virkelig god. Og Villas og Louis er her faktisk også. De filmer lige noget til Villas nye kampagne med Nordisk Film. Så vi skal også lige være med i en scene snart. Men vi har egentlig bare siddet. Det er faktisk vildt hyggeligt. Vi har bare siddet inde i de her telefonrum. Vi er så tørt hele den her. Ja, og så har vi bare lige siddet og skrevet alt muligt shit ned der, som bliver til noget fucking dejligt. Fuck, det lyder mig. Jeg må så tænke, at det skal være sådan cirka 4 episoder, hvor der bliver 2 på hver vores kanal. Måske sådan 4-6 episoder. Fuck, jeg sveder. Man kan bare se, når man sveder på det her kamera. Eller kan man se, jeg sveder? Nej. Eller jo. Det kan man også godt. Ja. Hvad er det, vi skal? Jamen, I skal være statister? I skal faktisk bare stå og tale. I skal faktisk ligne sådan nogle store stjerner. Det bliver godt. Vi vender på Villas, fordi han skal have... Han kommer der. Du kan gøre den der kasket, det er lige den, der er sådan her frem. Det er den der. 3, 2, 1, bla bla bla. Vi kan ikke optage filmen. Du siger. Hvad? Hvorfor? Ja, bare sådan, hvorfor? Værsgo. Okay, vi filmer om 3, 2... Stop. Vi kan ikke filme filmen. Hvad kører? Okay. Vi filmer om 3, 2, 1... Stop. Du kan ikke være helt med skidt, og så er det skidt. Så nu har Splay lukket for i dag. Hvad klokken? Var det 6 eller sådan noget? 6:30. Okay. Det var mega hyggeligt, vi har fået arbejdet sindssygt meget, og nu skal vi lige ned. Jeg tror, at vi skulle bare gå den anden vej. For det. Ja, så kommer vi ud i direkte til Espresso House. Åh. Ja, så kan vi gå den anden vej. Vi skal bare lige se på Espresso House, og så skrive endnu mere. Ja. Det skal nok blive godt. Nu er vi sådan rigtig YouTube-agtigt. Jeg synes der, vi må ikke sige noget. Jamen, det er fucking irriterende. Ej, men vi glæder mig så meget. Jeg glæder mig vildt meget til at kan afslutte for jer. Ja. Vi får nok lige noget tid og få det til at komme nu med det. Ja, fuck, jeg må snakke om du kæft, altså. Hvad? Pisse! Nej, jeg ved aldrig, hvordan jeg synes, skal slutte klip.